I den her uge skal vi arbejde med pressefotoet som genre. I går ind på dansk.gyldendal.dk, logger på med jeres Uni-login, går ind under forløb og genre, så går I ned i bunden og klikker på der, hvor der står pressefoto. I skal lave de første 6 opgaver i løbet af ugen. Først så er der sådan en lille intro om baggrunden for det her forløb, som I kan læse. Men ellers så går I over her til højre, hvor selve forløbet er beskrevet. Der er altså opgave 1 til 6, der skal være jeres fokus i den her uge. I starter selvfølgelig med at kigge på læringsmålene og finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal lære. De står her. Når I er færdige med hele forløbet, det vil sige, der er vi altså helt nede her og har lavet opgave 12, så kan I få øje på at analysere et pressefotos virkemidler. Og I kan vurdere et pressefoto i forhold til den sammenhæng, det indgår i. Og endelig så kan I også perspektivere et pressefotos motiv og situation til den omgivende verden. Så det er det, der er målet med det her forløb, at I skal være i stand til bagefter. Pressefotocirklen. Det er nogle af de analysetilgange, der kan være, når det er, at man skal kigge på pressefoto. Det er noget med overblik, betragtning, analysepunkter, intention og perspektivering. Det I gør her, det er, at jeg vil gerne have, at I læser det her og tager notater til det, så I har fuldstændig styr på, hvad de her forskellige overordnede punkter, de betyder. Dem skal I nemlig bruge, når I skal arbejde med det senere. Når I har læst det og har styr på, hvad overblik er, hvad betragtning er, og de her analysepunkter osv., så går I videre til opgave 3. Der står lidt om, hvad et pressefoto er for noget. Den side, den skal læses helt ned. Så er der hernede i bunden, når I har læst det hele, et lille interview med en pressefotograf, hvor han fortæller om sit arbejde. Det skal I selvfølgelig se, inden I går videre i forløbet. Men ellers så er det at gå tilbage og sige, så er vi kommet til opgave 4, som er årets pressefoto fra 2012-2013. Starter lige med at læse det her, og man kan se i billedet, at der er det. Og så skal I i gang med en analyse. Den analyse skal I lave parvis. I skal lave en fælles analyse af det her foto. Og I kan se, at det er et billede, der er taget ud af en reportageserie på 8. Og I skal gå frem efter de punkter, der var i pressefotocirklen, som I har været inde og læse omkring. Altså overblik, betragtning, analyse, fortolkning og perspektivering. Når I så har lavet den analyse, eller de dele af den, der kommer her. Først overblik, dit første håndsindtryk. Hvad er det egentlig, det her det kunne handle om? Hvad forestiller billedet? Hvordan virker det følelsesmæssigt på seeren? Hvad ved man om situationen på billedet? Og hvad ved du om pressefoto som genre, som man kan tænke, at det kunne også have noget med det her at gøre? Det er overblikket. Så går I videre til betragtning, når I har lavet den opgave. Og kigger på her. Og der er det noget med at gå ind og se på den sammenhæng, som billedet indgår i. Og der får I lidt flere informationer, og så går I ind og forholder jer til, om de her informationer, om det giver jer yderligere mulighed for at forstå billedet. Når I har lavet opgave 6, så er I færdige med dansk.gyldendal lige i den her omgang, i den her uge. God fornøjelse.